Hej alle sammen, og jeg er Lukas Saustrup. I dag har jeg fået min nye optagelsesprogram her, som er Airshoe. I dag der skal jeg spille noget geometri, som jeg har set meget frem til. Og det vil gå slet, så skal jeg lige vælge, hvilken figur vi skal have. Så skal jeg tage den her. Så tror jeg, vi tager... Prøv lige den her. Og jeg har lige stået op det her morgenstunden, så jeg er sgu lidt træt. Nu skal jeg være varme så. Ej, ja. Lige på den en gang til. Nå. Lad os prøve den her. Den her er jeg helt vild. Det er super. Nu kommer en traktor. Hele klopstep. Det er en yndlingslevelse. Ja, jeg er i hvert fald glad for min nye optagelsesprogram. Det er mega fedt, at vi får Airshoe. Nå, for helvede. Kraftedeme. Prøv at tage det på. Så må jeg have ekstra her. Ej, ja. Det er godt nok, at jeg ikke er ude af træning. Jeg tror, vi tager den her som sidste. Nå. Tak fordi I så med. Det var alt for den her video. Tak fordi I så med. Jeg vil gerne huske at smide et like og endelig subscribe, hvis I vil have flere gaming-videoer. Og så ses vi bare en anden gang. Hej. Eller i næste video. Hej.